Okay, jeg har lige lavet min YouTube, altså. I den her video vil jeg gerne vise jer, hvilken spil jeg kommer til at spille i de let's play-serier, jeg laver. Det er dem her, jeg lige streger over hele tiden. Ups, det kan godt være, det der dur ikke helt ud, men jeg prøver at få det til at du. Og så her er der nogle spil, der kommer måske til at downloade, men jeg ved ikke helt. Så jeg kan vælge en af dem at spille. Men først skal jeg spille lidt Minecraft med en af mine venner, godt nok. Så bagefter er jeg færdig med de episoder. Bagefter så spiller jeg en af dem at spille her. Nok allermest det og det. Og måske der. Jeg hørte, det skulle være mega nice of the Lord of the Rings. Allermest. Det er to spil, det duer ikke helt, men jeg prøver. Som sagt, altså, så jeg stopper her. Så vi ses til næste gang. Farvel.